Hej, Dammer. En lille opfølger på de her flasker. Geniale flasker nede fra Bolshuset. Jeg sad og legede lidt med lidt forskellige her i går. Og så tænkte jeg lidt, hvad med dem, som nu kun dripper? Og er helt fascineret af, eller ikke fascineret, men kun godt kan lide at sidde med deres pipetter. Passer sgu. Godt nok være til en 100 ml pipetteflaske, men for at den kan nå ned i bunden, fordi den er så høj. Men det fungerer. Det kan også godt lade sig gøre på de her flasker. Det er jo skidesmart. Og så var der lige en anden ting, jeg også faldt over. Jeg har faktisk vist den lidt, tror jeg, på et tidspunkt. Men Lonnie nede i Bolshusen har faktisk nogle rigtig søde flasker stående dernede. Med, når jeg satte en pipette i, fordi så kan man jo bruge den, pipetten. Til lige at smage lidt undervejs, hvis man har lyst til det. Hvis man nu har en god kostart stående og modne. Og så når den er færdig modnet, så sætter man der bare en lille prop på. Så kører den. Den er da sød. Der kan være 50 ml i. Så det er ikke så vildt meget, men så er der da lidt pænt at have stående. Ja, hvis man nu alligevel lige er inde og kigge på en side. Ikke? Så, men det var faktisk mest det her, jeg lige faldt lidt over. Det var da faktisk meget smart. Til dem, der ikke gider det andet der. Men godt kan lide at sidde med deres pipetter. Så, men det skal altså være den lange pipette dernede fra. Fordi at, den havde jeg ikke. Jeg havde kun en kort. Men nu fandt jeg en anden 100 ml. Så det var faktisk bare lige det. En lille opfølger på de der super fede flasker. For det er de altså. Så, men det var bare det. Op med dampen. Ha' det godt derude.